Hej YouTube, og velkommen til en ny kanal. Jeg skulle måske lige have forberedt et eller andet. 2 sekunder, imens jeg lige forbereder noget. Det må jeg undskylde YouTube. Jeg havde ikke lige fået forberedt noget, men sådan er det også med sin første video. Vi lige hurtigt hoppe ind i Minecraft, fordi at jeg tænkte, at der kan vi jo lige hurtigt skrive nogle ting. Det her, det er en ny kanal, som hedder, skulle jeg meget gerne hedde, David Piraten. Den er på YouTube. Jeg filmede det her, okay, det er faktisk lidt lige meget. Jeg ved ikke, hvad jeg gerne vil sige. Jeg vil gerne sige, at nogle af de spil, jeg blandt andet kan opleve her på kanalen, det er Minecraft, som vi ser her. Og det er nogle af alle de her dejlige spil, der ligger herude på mit skrivebord. Og mange flere, selvfølgelig. Indtil videre har jeg ikke lige fået fraps, men jeg regner med, at jeg får det meget snart. Så hold ud. Der vil måske være noget gameplay, hvor der er en lille chance for, siger jeg nu, at min lillebror han er med. Det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af senere. Men i hvert fald, jeg hedder David. Sjovt nok. Jeg er faktisk kun 12 år gammel. Jeg har altid gerne vil lave YouTube. Og nu laver jeg det. Og nu forstår jeg, hvorfor alle YouTubere siger, det er så mærkeligt at sidde og snakke med sig selv. Fordi det er det. Virkelig. Det er mærkeligt. Nå, ja. Der er ikke så meget mere at sige, tror jeg. Ja. Det er en ny kanal. Den hedder David Piraten. Den blev lavet den 15.4. 2014. Hvis I skulle være i tvivl om det. Jeg får snart fraps. Jeg hedder David. Ja. Det var vist bare det. En lille kort video om min nye kanal. Der kommer nok noget gameplay ud i aften, vil jeg tro. Måske min første episode af Minecraft, ved jeg ikke. Der kunne måske også godt komme noget Kerbal Space Program. Det ved jeg ikke. Find ud af det. I ved, hvad der kommer ud. Jeg har ingen anelse om det. Men i hvert fald, vi ses.